Der er overraskende store besparelser ved at isolere varmerør med Rockwool universal rørskål, og arbejdet er nemt at udføre. På alufoliens overlap er der monteret en selvklæbende tape, som er belagt med dækpapir. Rørskålens sætlock sikrer den perfekte isolering. Det er en stiv rørskål, som kan bøjes. Ved bøjninger og vinkler gøres rørskålen bøjelig med et par harmonikabevægelser. Vi vil nu demonstrere, hvordan du monterer Rockwool universal rørskål. T-stykker og bæringer isoleres med et minimum af tilpasning. Ud fra T-stykket laves klip i rørskålen. Rørskålen monteres hen over bæring og T-stykker. Med et fast klem tilpasses rørskålen til bæringens form. Unioner og andre større ujævnheder optages af rørskålens fleksible kerne. Tilpas med et fast klem. Bøjninger og vinkler klares uden problemer. Giv rørskålen et par harmonikabevægelser, og den følger nemt bøjningen rundt. Der spares en masse tilskæring og tidskrævende arbejdsgange. I enkelte tilfælde kan man vælge at skære rørskålen i facon frem for at bøje. Samlinger mellem to rørskåle tapes. På lige rørstykker kan Rockwool universal rørskål lægges på røret lige fra kassen. Hvor det er nødvendigt, afkorter du rørskålen med en kniv. Monter tape over samlingerne. Du kan sikre fastgørelsen af rørskålen yderligere ved en spiralvikling med en tynd jerntråd. Hent flere informationer i den lille tekniske om blandt andet lovgivning og besparelsespotentiale. Rørisolering udføres nemt og hurtigt med Rockwool universal rørskål. Investeringen er typisk tjent ind i løbet af få måneder. God fornøjelse med dit isoleringsarbejde.